Hej. Velkommen til Crime Writing. Jeg ved godt, at jeg ikke har mit Crime Writer outfit på, men altså, det her det er jo Crime Writer by night, så det er jeg sgu ligeglad med. Velkommen. Crime fucking Writers. Det kan godt være, at man ikke må parkere cykler her. Men for en crime writer, så det er noget anderledes. Gå lige. Det er sgu en sjov. Et til sted, hvor man ikke må parkere sin cykel. Crime. Det her, ikke? Det er crime writing. Jeg gør ting, som andre folk ikke tør. Min partner der, den der med. Hun gør også ting, som andre folk ikke tør. Ja. Men crime! Fucking writers! Jeg tror lige, jeg skal tisse. Og der er toilet. Crime. Tak. Vil du ikke en ægte crime writer? Sluk kameraet. For almindelige mennesker, der går man ind i indkøbscentrene i åbningstiderne. Men for en crime writer, så er det sgu lidt anderledes. En crime writer, han har selvfølgelig også crime writer venner. Den vil jeg lige vise jer her, men først skal jeg lige vise jer noget herovre. Kom her. Der går man ikke med skateboard med. Men prøv at se herovre. Der er 2 af dem. Crime. Se herovre. Der er sikkerhedsskabet. Det står også. Du må faktisk ikke have kamera med. Hvis du lige kan filme på dig selv, eller filme på dit kamera. Nej, det kan du så ikke, men altså, så er der også et kamera med. Der står, man må hverken drikke, have en hund med, eller ryge her. Hvor? Men for ikke. Crime writer. Lidt anderledes. Dygtig hvorfor. Hund. Dygtig. Tak. Hvad fanden, har du fået glosuppe eller hvad? Kan man ikke lige have lidt fritid? Nej, det er faktisk min fejl. For en crime writer, det er fandme fuldtidsjob. Kom så, drenge! Det er ved at blive sent.
Ja, hej mor. Ja, jeg skal hjem nu. Det er ikke så sent. Okay. Men det gider jeg faktisk ikke. Nej. Jeg kommer ikke hjem. Jeg bliver ude. Okay, jeg kommer faktisk hjem. Går hjem og sover. Ja, far er gået. Så kommer jeg op og lægger mig hos dig.